Jeg er blevet leder qua min idé om at leve som iværksætter og leve af min drøm. Så det med ledelse er en mavefornemmelse, og det er noget, der sådan stille og roligt er vokset i takt med virksomheden. Mit drive tror jeg kommer meget fra lysten til at ville gøre en forskel. Ikke at jeg har sådan en eller anden helt sindssygt pushy idé om altid at skulle være den bedste, men jeg elsker at udvikle mig selv på de områder, jeg nu er indenfor. Jeg keder mig simpelthen, hvis jeg ikke gør det. Så det er vigtigt for mig som menneske. Jeg elsker i virkeligheden ideen om den gamle marmeladedirektør, som går ned igennem sin produktion om morgenen og smager på varen og et eller andet sted tager stilling til det derfra. Jeg prøver at inspirere mine medarbejdere via ærlighed, via hårdt arbejde og fokus i det, vi nu engang gør. Jeg prøver at inspirere dem ved aldrig at springe over, hvor gær er lavest, og altid tage tingene op og være grundigere på alle områder. Ting, som jeg føler er fuldstændig unikke for vores forretning, at vi har gennemarbejdet tingene og gjort det ordentligt. Jeg tror, de senere år, og efter jeg har fået familie og sådan noget, jeg har fået mere ro på og mere overblik. Det tror jeg er nøgleord i de sidste 2 år. Jeg tror generelt, jeg er blevet bedre til det med ledelse, siden jeg har fået barn. Det tror jeg gør utrolig meget ved folk. Så. Det bedste ved at være leder, tror jeg, der er mange, der vil sige, er muligheden for at bestemme selv. Det har jeg valgt langt hen ad vejen ikke at gøre, for jeg vil faktisk ret gerne lytte til, hvad folk omkring mig i virkeligheden siger. For mit vedkommende er det bedste ved at være leder, at jeg kan skabe noget, jeg kan se tingene ske. Og det kommer til udtryk, hvis du bygger en ny butik, hvor folk står og klemmer næsserne op imod roden og kigger, hvad der foregår og synes, det er interessant. Og selvfølgelig går ind og skaber noget omsætning. Det er det sjove for mig ved at være leder. Jeg ønsker at lede Lakridsfabrikken derhen, hvor vi laver det produkt og den identitet, vi gerne vil. Og så må vi se, hvor langt vi et eller andet sted kan trække det projekt. Jeg vil ikke gå på kompromis med noget i og omkring Lakrids. For jeg skaber en god idé, eller nogen her i huset skaber en god idé, og får formidlet det videre ned til den 17-18-årige pige, som står i vores butik i Tivoli. Det er udfordrende. Det er svært at få det til at sive igennem hele vejen. Jeg ønsker at bevæge mine medarbejdere hen via min ledelse til det sted, hvor de selv tager stilling og et eller andet selv får lyst til at smage på passionen og på drømmen, som jeg selv udlever. Det er interessant, at jeg kunne føle stolthed ved, at en kom og sagde, jamen nu vil jeg faktisk gerne lave noget selv. Så måske ikke det vil være så fedt, hvis de lader Chris, men alt andet end lige, så ville det være en stor sejr for mig at have folk, der kommer, så man vil gøre det samme som mig. Så har jeg gjort et eller andet rigtigt.